Ja, flot. Hej, jeg hedder Niels Becker. Jeg er indehaver af det team, der hedder Becker Drifting. Og vi kører drifting rundt omkring i hele Europa, mere eller mindre. I dag er vi på Nürburgring i Tyskland, hvor vi nu kører den anden afdeling af et tysk mesterskab, der hedder Nürburgring Drift Cup. Vi har kørt den første afdeling tilbage i april, og jeg ligger samlet nummer 10 i stillingen nu. Og kampen det er så at opretholde i hvert fald den, der sikkert måske gør det endnu bedre den her weekend. Weekenden har været sådan op til race altid kaotisk, men det har været rigtig kaotisk i noget tid herop til, fordi vi solgte vi har haft en teambus i nogle år, og den solgte vi i sidste uge, og så har vi købt en ny lastbil, og vi har købt også en ny trailer, hvor vi kan have bilerne inde i og så videre. Så det skulle lige nå at få bare lidt klar, samtidig med bilerne, de også skulle nå at blive lidt klar. Min Nissan har fået en BMW V8 motor i, der er boret op til 5 liter, og har en kompressor og så videre med over 500 hestekræfter. Og der har været lidt sværeste dag frem og tilbage med den, men resultatet er rigtig, rigtig godt nu. Jeg er rigtig, rigtig glad for det. Jeg har kørt kvalifikation. Og vi sidder nu, det er lige over middag, og vi får om et par timer får vi resultaterne for, hvordan kvalifikationen er gået. Så er det forhåbentligvis bare gået så godt, så jeg går videre til finalerne senere i dag. Hvad smager du først? Jeg smager af tredje. Hvad så med de andre? Den holder de femte. Så tænkte jeg, der er dæmme langt ned til de andre, der holder derovre. Og så fik jeg sluppet koblingen hurtigt. Kom, der skrækker med. Træde, du ved, alle mulige ting, og så... Og han når lige sat et skrig i den, den er også lidt skrig i den, og så giver den noget... Fuck. Så vil jeg bare lige have klodskikken, bare lige sådan, du ved sådan... Ja. Joe kørte imod 2011, og det slog jeg ham dengang, og han har også rykket sig helt ufattelig meget, og jeg så også godt, at han var rigtig, rigtig stærk både sin træning og sin kvalifikation. Han kvalde ind som nummer 3 eller 4. Jeg var op mod ham, og det var ret besværligt det hele i går, fordi der var en del regn, og så vi skulle køre det, begyndte banen sådan, så småt at tørre op. Det havde den konsekvens, at i starten af det første sving, der var der til at starte med var der tørt og vådt, så der skulle man holde tungen i munden. Og jeg lavede en lille fejl på det første run, hvor han var lead, og jeg var chase, hvor jeg korrigerede for meget.
Så den gik til hans fordel. Så i andet løb var det sådan, at jeg var i front, og han var mig, og det synes jeg egentlig gik rigtig, rigtig fint. Jeg havde i hvert fald en væsentlig mere vinkel på, end han havde, og så videre. Lavede så også et par små fejl her og der. Jeg skal lige vende mig lidt mere til at køre med V8-motor. Det er helt fantastisk, og det bliver virkelig, virkelig godt, men det er også en anden bil at køre med. Kun i den rigtige retning, det er der ingen tvivl om. Så desværre endte Joe med sejren over mig, men jeg vil tro, at jeg sluttede af på en samlet 12. 13. plads på det. Og det er jeg super godt tilfreds med. Der er som sagt 75-80 biler, det er rigtig dygtige chauffører, rigtig mange af dem. Så det kan jeg bestemt ikke klage over. Rigtig, rigtig tilfreds. Men i dag er der en ny konkurrence hernede. Det er sådan noget Extreme Entry Competition. Det hvor man bare tager et sving, hvor du kører ned, og så skal du bare lave den mest sindssyge indgang ind i det her sving. Og det er lige noget for mig. Jeg har en meget, meget kraftfuld bil, og jeg har en bil, der kan dreje enormt skarpt. Så der har jeg store forventninger til at klare mig rigtig godt i den her konkurrence i dag. Er der en, der givet hente vand til mig måske? Det ved jeg da ikke. Nej. Og det var der samme. Ja, hvis det var det godt, det ikke var dig, der gav det i hvert fald. Så er det blevet søndag eftermiddag. Afslutning på en rigtig, rigtig fed weekend på Nürburgring. I kender resultatet fra i går, og i dag var det, der hed Extreme Entry Competition. Og der kvalificerede mig. Der var 20 biler, der kvalificerede sig. Og den første runde, der røg jeg videre, hvor der var 5 andre, der røg ud, så var vi 15 tilbage. Og sådan fortsatte det med 10 tilbage, og så jeg nåede til finalen, hvor vi var 5 biler tilbage. Og så nåede jeg altså ikke videre, så jeg sluttede af på den, tror jeg, den 5. eller det her, et eller andet god placering i hvert fald. Super tilfreds med bilen. Vi skal hjemme lave nogle små ændringer, men grundlæggende kører den fantastisk med den nye motor, og kæmpe stor tak til KK Autoteknik for at få den mappet rigtig, rigtig godt og grundigt. Stor tak til Lars, til Peter, til Jan, til hele mit team selvfølgelig for at få det her til at blive verdens fedeste weekend for mig. Jeg er super, super, super tilfreds. Nu skal vi bare have pakket den store truck og have bilerne ind, og så begynder vi at tråkke stille og roligt tilbage mod Danmark. Tak skal I have.